Aber har det ret godt med fairness. De kan bedst lide, at det bliver fordelt lige, at det går ordentligt til, når der skal deles agurkeskiver, eller vindruer, eller bananstykker ud i videnskabelige eksperimenter. De bliver ret rasende, hvis de kan se, at de andre får mere end dem selv, eller omvendt. Og sådan er mennesker faktisk også. Man kan lave forsøg med mennesker i et videnskabsfelt, der hedder eksperimentel økonomi, hvor man udforsker, hvordan vi egentlig har det med, at tingene bliver fordelt skævt. Og det viser sig, det har vi det ikke særlig godt med. Vi kan bedst lide, at tingene går fair for sig, at fordelingen er lige, og vi er endda villige til at ofre penge, ofre ressourcer for at sikre, at det går fair til. Så fairness er noget, som er dybt biologisk indbygget i os. Vi kan bedst lide, at tingene er ligeligt fordelt.